Hej og velkommen til den her video. I dag skal sådan nogle her Lifesavers gummy. Det er ligesom, nerds. Ja. det er ligesom den her, de normale, de hvide Lifesavers. Men de her, de er bare gummi, og de har forskellige farver. Og vi har lige spist stærke nudler. Det dufter godt, faktisk. Men grunden til, at vi ikke filmede det, er på grund af, at vi allerede har filmet det med de samme nudler. Men 3, 2, 1. Det skal smage grønne. Hvad er de blå? De blå smager det der, og de gule. Hvor er de gule? De smager... De er grønne. Altså, de blå, de burde smage blåbær. De gør det også, men de grønne smager af lime. hvad er den bedste? Nej, jo. Hvad er den Den bedste? her smager det. Den grønne er den bedste. Nå, men jeg giver det 8 ud af 10. Jeg giver det 8,5. Jeg giver det 7,9. 7,9. Du vil bare sagtens sige 8. Nej. Ja, det er lige meget. Slap helt af, man tager så meget, ikke? Nå, men det her kan vi godt anbefale Ja, jeg tager til så meget, everybody in here. Hvis overhovedet der er nogen, der ser den. Det er det sikkert. Ej, det er der. Det er der. Det er der. Hvor ligger den? Og vand? Nej. Nej, ved du hvad, jeg giver det ikke en 7,9. Jeg giver det en ren 8. Ja! Ren 8. Nå. Hey! It's long as it's my... Yeah, you know. Nå, men Penny. ja, vent, nej, ikke nu. Vent. Og det er sikkert endelig, der kommer Gutter, I skal ikke sige, hvad jeg laver nu, okay? Au! Undskyld. Undskyld. Nå, se hvad jeg har lavet nu. Er den ikke bare flot? Nej, Jamie. Hvad fanden? Vi ses. Vi kan blive Er det cancelled rigtigt? Er det ikke rigtigt? Jamie, vi kan blive Vi cancelled det her. ses. Hej, hej. Jamie, vi skal